Jeg tænkte på, vil du med på café efter skole i dag? Det lyder som en god idé. Det vil jeg faktisk rigtig gerne. Ja. Jeg kan bare ikke lige finde dig ned. Jamen, det er jo ikke noget problem, for jeg har jo rimelig stor... og hvad nu det hedder... Hvad nu det hedder? Åh, kom nu. Løsning, det kan da ikke være rigtigt. Det må finde det nu. Det skal være nu. Jamen, så hjælp mig dog. Jeg skal jo finde det ord. Oh. Jeg har jo rimelig gode...
Jamen, hvad sagde jeg? Hvad sagde jeg? Du sagde sædsans. Jamen, jeg mente stansans. Ja, det er jo så meget bedre. Nej, er I her nu? Vil I have nøgle eller andet? Ja, tak. Det vil vi faktisk gerne. Ja, det vil vi gerne. For vi har brug for tid. Jamen, du sagde sædsans. Jamen, jeg mente sædstans. Den skal med. jeg mente sæds... Nej. Prøv igen. Jamen, jeg mente sædstands. Jeg mente stadsands. Nå, op, så giver det jo meget bedre mening. Ja. Han kigger ikke. Ja. Åh oh, nej. Nå. Nå, så giver det jo meget bedre mening. Men det er om at holde øjenkontakt. Hej. Hej. Ej, det lyder lidt hårdt. Nej, det du heller ikke derinde, fordi du snakker. Jeg må ikke snakke, ja. Men du skal ikke holde øjenkontakt. Ja, men det er fint, det er meget. Ja. Jamen, jeg mente stedsans. Nå, så giver det meget bedre mening. Du kan ikke huske, hvad det var, jeg skulle sige. Ja, I har en nu. Ja, I har en. Så man...